Hej kære fantastiske du. Velkommen til den tredje video i den her uge. Hvor er du henne? Der. Den skal handle om kropsafstraffelse, også kropsrejsen, og den måde, hvorpå du har håndteret din krop indtil nu. Velkommen til. Jeg hedder Julie Philo. Jeg er krops- og adfærdsforandringsekspert, jeg skal lige have mine sko af, har været behandlernes behandler, mesternes mester i 16 år her i juni måned. Hvad er det, der er med de her kroppe? Hvad er det, der gør, at du får lyst til at spise, når du ikke er sulten? Hvad er det, der gør, at din krop den larmer med hårskæld, med sarte negle, eller mig, der har rillede negle? Kan du se det? Hvad er det, der gør, at din krop den larmer med eksem, eller sart, eller tør hud, eller en fordøjelse, der ikke har det så godt? Hvad er det i dig, der finder sted herinde, som du ikke forholder dig til, men så din krop nok skal minde dig om på den ene eller den anden måde? Det er en del af alt det, jeg har tænkt mig at folde ud i det her 10 ugers online forløb, krops- og frigørelsesrejsen. Det kursus og det forløb er essensen af alt det, jeg har opnået de sidste 16 år. Og for 3 uger siden har lavet af store gennembrud, da jeg var over på Fyn og afholde et stort, fantastisk retreat. Der var ikke så mange deltagere, men indholdet var gigantisk. Hvad er nemlig det, at der i din krop er noget, der hedder et kollaps? Et eller andet sted i din krop sidder der et kollaps, og jeg ved godt, hvor det er, fordi det er det sted, alle mine klienter igennem årene har haft til fælles. Jeg startede tidernes morgen jo selv som værende Manovision. Undskyld, jeg har lige drukket dansk vand. Som Manovision kropsbehandler. Og hvorfor startede jeg på den rejse? Fordi jeg på det tidspunkt havde det sorte bælte i selvdestruktiv adfærd, i selvhad, i selvbebrejdelse, i selvafstraffelse. Lige inden jeg begynder min kropsterapeutiske uddannelse, der er jeg røget i en kørestol. Så her har vi min kropsterapeutiske uddannelse. Her har jeg lige været i en kørestol. Her har jeg lige været i forsvaret. Der har jeg samtidig også bokset med landsholdet, så jeg har altså trænet 6 gange om ugen, op til 2 gange om dagen. Så mit største, mest velkendte mønster var selvafstraffelse. En del af den pakke, selvafstraffelse, lå der nede i selvhad, selvlede. Det er ikke at ville være på moder jord. Det er ikke at være ønsket. Det er ikke at være elsket. Så man kan sige, at vi heroppe har en trekant heroppe med nogle bestemte adfærdsmønstre, som jeg ved, hvad alle dine adfærdsmønstre er forbundet til dybt nede i dit underliv. Fordi nede i dit underliv, der sidder alt. Uanset om du er mand eller kvinde, så sidder det omkring de reproduktive organer og vores kønsorganer. Et af det her sted, hvor vi kvinder har vores livskraft, som vores livmor, og I mænd har pungen, og mænd er også velkommen på det her forløb. Men hvad du ikke ved, det er, hvad din underlivsportal indeholder. Hernede, det er dit underliv. Og her har vi din øvre overkrop. Og her ovenpå, altså så, jeg kan ikke nå, kan du se, så høj er jeg slet ikke, så skal jeg stille mig på en stol. Men jeg kan lige gøre sådan her. Så, hernede har vi en trekant, sådan her, ikke? Og så har vi en anden trekant her. Så hernede ligger roden til alt, hernede i det laveste. Og her har vi så offeret og alt det pismøg, vi alle sammen har med os af adfærd. Apropos drama-trekanten, som også er en del af mit forløb. Men den adfærd, du har med dig som sensitiv, det er blandt andet, at du adfærdskompenserer. Du kompenserer for, som alle vi andre sensitive, ikke at føle, mærke eller opleve, at du er god nok. Og den ligger igen aller nederst. Helt hernede ligger det. Mønster, det ligger dernede med 200% sikkerhed. Og nu er jeg nødt til at stable dig på benene igen. Du skrider, du skal stå stille, kære ven. Det går godt. Sådan. Men det, at du adfærdskompenserer som mor, hvor du giver og gør, er for meget at trække vejret igennem dine børn. Det, at du giver og gør, er for meget på dit arbejde for at kompensere for, at du ikke er god nok. Det, at du trækker vejret igennem din mand eller din partner, lever eller gemmer dig bag ham, eller hele tiden presser og kræver det af ham, af din partner, fordi du selv er ambitiøs på hans vegne, men ikke udlever dit egen ambitiøshed,
Var det dig? Hvor mange af I skønne, dejlige kvinder er ambitiøse på alle andres vegne, fordi I ikke udlever jeres egen ambitiøshed? Det er selvfølgelig også en del af det her 10 ugers krops- og frigørelsesrejsen, at du får fundet og lagt alt det på bordet, som du har taget til dig, der faktisk slet ikke er dit. Alt din adfærdskompensering, du gør og giver, er for meget på bekostning af relationen til dig selv. Du går rundt som særligt sensitiv, sådan her med et hjerte, der er pivåbent, og giver til alle, mens din indre mangel bliver større og større. For jo mere din krop den larmer, desto større er din indre mangel. Og den starter ikke heroppe. Den sidder nede i dit underliv. Jo værre din krop har det, desto større i mangel er du. Et er, at der er i bunden af, hvis nu vi siger cancer, det er toppen af, hvor meget din krop kan tåle. Cancer, det er bunden, altså toppen, det er toppen af, hvor meget din krop kan tåle. Men nede i bunden, så starter det med noget sart og krævende hud, med noget dårlig fordøjelse. Prøv at se, du begynder at flytte hånden. Der kommer noget, din indre mangel bliver større og større, der kommer noget udbrændthed, der kommer også nogle autoimmune sygdomme, altså stressen er allerede også kommet til. Så jo større mangel, til sidst så kommer der canceren ind. Og den hænger jo sammen med Epstein-Barr-virus, og det kommer det måske også til subtilt at handle om på det her 10 ugers online-forløb, der handler om din kropsfrigørelsesrejse. Men det, der er så trist, det er, at de færreste mennesker i dag ved, hvad det er for en adfærd, de har med dem, der er med til at holde deres krop fast i det, jeg kalder en kollapsadfærd. Du har noget, der reaktiverer dine traumer, og jeg har efterhånden 7-9-13, mindre og mindre, der kan reaktivere mine. Men jeg ved selv, at jeg skal ikke have venner i mit liv, der ikke går vejen, der ikke tager ansvar, og ikke vender tilbage og putter mig på vendt hold, fordi det er direkte tilbage til barndommen. Og det skal du også kende til over hos dig. Men et af de emner, jeg godt kunne tænke mig at tale med dig om i dag, det er, hvad er det for et forhold, du har til din krop? Du afstraffer også dig selv, som jeg har gjort rigtig meget tidligere. Men hvorfor? Hvis ikke du ved, hvorfor du afstraffer dig selv dybt subtilt, helt nede i din core, helt nede i din essens, eller faktisk oven på din essens, der er den her essens nede i dit underliv, der er din fede, lækre, sande essens. Den kan du se, den skruer jeg op for nu, så begynder jeg at blive varmere. Men du afstraffer dig selv på alle mulige mærkværdige måder. Ved blandt andet lige inden du har tabt dig, eller når du begynder at tabe dig, så spiser du mere, og så går niveauet ned igen. Du begynder at lære nogle skønne mennesker at kende, men så reaktiveres dine gamle traumer op i hjernen, i din amygdala, i din reptilhjerne, når du går tilbage og skubber de her mennesker væk, ved blandt andet at finde fejl ved dem, være kritisk over for dem og begynder eller måske du ligefrem har det med, at du beundrer andre mennesker, putter dem op på en pedestal, alt imens du jo underkender dig selv. Det er alt det, jeg har specialiseret mig i som krops- og adfærdsforandringsekspert. Og hvis du bare kunne se din aura, som jeg kan, så prøv at se her. Nede i bunden af underlivet har vi roden til alt. Så har vi offeret og skidmod, der ligger i maven. Og så har vi alle de her falske historier, falske programmeringer, falske livsoverbevisninger, som kommer fra vores forældre og samfundet og vores forfædre. Og ovenpå, nu kommer vi til hovedet. Der ligger alle de her historier, du fortæller dig selv. Alle de her tilknytninger, du har til dem og det. Og alt det her, jeg kan lide, og det er det ene og det andet. Og hvis du bare som jeg kunne se, hvad der lå i din aura. Hvis du bare kunne se, hvad der lå i din aura. Af skidt og møg og lort. Og alt det, der slet ikke gør dig til dig. Så ingen af os har muligheden for at se dig. Som det fineste, reneste, dejlige, kærlige menneske, du er. Mange sensitive har det med at beskytte dem selv med hovedet, som altså de kun oppe i hovedet, de har ikke lyst til at mærke noget. Nogle af os har tidligere været meget maskuline, har krigerne og forsvarer os selv og er blevet alt for egenrådige og selvstændige. Men alt det her larm, som alle vi sensitive har med os, det har intet at gøre med den vi er i vores sande essens. Og er du klar til at komme ind til at finde ud af, hvem du er i din sande essens, så håber jeg at se dig på mit 10 ugers online forløb, krops- og frigørelsesrejsen. Det løber hen over sommeren, og vil du med på min uddannelse til efteråret, så får du godt gjort prisen.
Skriv til mig, hvis du har nogle spørgsmål omkring krop. Jeg skal nok svare dig. Kys og kram og kærlighed til dig fra mig.